Drug Response Prediction er en metode til at forudsige følsomhed i kræftknuder, følsomhed over for de stoffer, vi giver, altså kemoterapi. Det nye i det her produkt er evnen til at, kan man sige, se forskel på kræftknuder. Vi behandler i dag patienter med samme type kræft, de får samme behandling. Hvis vi kan se forskelle, kan vi også bedre målrette behandling mod de forskelle. Og det er i virkeligheden det, vi kan med denne teknologi. Og det er selvfølgelig en teknologi, som jeg har efterspurgt som onkolog, fordi vi har mange behandlingsmuligheder, og der kommer flere og flere behandlingsmuligheder. Og hvis vi kan se forskel på patienternes tumorer, så har vi jo kommet et spadestik dybere i kræftbehandlingen. Jeg mødte det her første gang, da professor Sten Knudsen kontaktede mig, da jeg var chef for TopoTarget. Og det professor Knudsen kommer og siger, det er, at jeg kan se i kræftknudens gener, hvad for nogle patienter, der er følsomme over for stoffet, og hvad for nogle patienter, der er simpelthen resistente, som ikke skal have stoffet. Det er enormt omkostningsfyldt at lave nye kræftlægemidler, og der er rigtig mange produkter på vej. Ved at kunne finde et rigtigt match mellem patienten og stoffet, så kan vi finde en reduktion i omkostninger, vi kan finde en reduktion i tid, og vi kan naturligvis også tilbyde en højere sandsynlighed for, at produktet til sidst bliver godkendt. Og det kan man sige, det gavner jo os alle sammen, men det gavner selvfølgelig også industrien, at man langt hurtigere kan nå målet. Så det er der, hvor vi ser Drug Response Prediction som et virkelig stærkt produkt til at hjælpe den enkelte patient og hjælpe lægemiddeludviklingen fremadrettet. Målet er, at vi giver en bedre kræftbehandling. Målet er selvfølgelig, at vi får en bedre overlevelse blandt vores kræftpatienter, og på sigt håber jeg, at vi kan tilbyde en individuel vejledning, som patienten kan diskutere med sin kræftlæge.